og det er Delphi 8, der ligger i Firenze. Kuplen er en vigtig, vigtig del af kirken. Ikke nok med, at det er et vidunder for arkitekter, men også, at den færdiggjorde hele kirken. Dog har den ikke altid set sådan ud. Engang så den sådan her ud, og det var et stort problem for kirkens folk, fordi de ville have deres kirke skulle være stor og flot og færdig. Så de holdt en konkurrence i 1418 om, hvem der fik lov til at være arkitekten til det, der skulle være ovenpå. Til den konkurrence stillede denne mand op. Han hedder Filippo Brunelleschi, og han var faktisk ikke nogen arkitekt. Han var en guldsmed, men han havde nogle gode idéer, og han klarede det meget godt. Han delte dem bare ikke med andre, fordi han tænkte, hvis han delte hans idéer, så ville andre bruge dem, og så ville han overhovedet ikke vinde. Han var så hemmelighedsfuld, at han endte med, som set på billedet til venstre, skrive i koder, som han kun selv forstod. Men da kirken ville have et indblik, fordi det skulle være på deres kirke, gav han dem et æg og bedte dem om at sætte på højkant. Det kunne de så ikke, så han gjorde det for dem ved at slå dem ned på en facade og fik resultatet til højre. Og sagde, det er sådan, at kuplen skal se ud. Og selvom kirken synes, det var lidt tyndt, så endte det med at gå på grund af hans stædighed og hans kreativitet. Nu manglede han bare at finde ud af, hvordan han skulle gøre, og det gjorde han ved at tage udgangspunkt i Pantheon i Rom, der også har en kuppel. Han fandt ud af efter et godt stykke tid, at den er bygget af to lag, så det besluttede han så selv for at gøre. Det inderste lag med sandsten og marmor, det yderste lag med mørtel og med mursten, hvor han normalt ville have brugt beton, men opskriften på beton gik tabt i Roms fald. Men han var banebrydende på flere punkter. Han lavede et sillebensmønster i murstenene, hvilket ville gøre, at de både var stærkere, og at mørtlen ikke ville kunne lave en lang sprække, som de gør i moderne byggerier, fordi at den ikke ville kunne bevæge sig særlig langt. Det var fuldkommen banebrydende. Der var dog et par problemer, og det var i matematikken, fordi de fleste ville have valgt en normal halvcirkel, hvor radiusen af krumningen ville være i midten af grundlinjen. Men på grund af den udstrakte kuppel, han valgte, var radiusen af krumningen en femtedel af grundlinjen, hvilket var utrolig mærkeligt. Men så det andet var, som set til højre, vi har fire skæringspunkter, når vi laver diagonale linjer. Og det er fordi, at kirken dengang var ikke noget præcisionsarbejde, så det var faktisk en relativt skæv kirke, hvilket skabte nogle små problemer. Et andet problem, som han selv fandt løsning på, det var arbejdernes frokost. De skulle spise frokost oppe under kuplen, fordi han ville ikke have, at de gik ned og op, fordi at en 350-403 ville gøre dem udmattede. Så de skulle sidde derop og spise og drikke. Og tingene skulle også transporteres derop, og det gjorde de ved en kran, han selv havde lavet. Der blev kørt ved, at to okser gik i ring, og man brugte okser, fordi de er stærke og god udholdenhed. Og så lavede han et gear, hvor når det var den ene vej, selvom okserne gik den samme vej, så kørte tingene op, og så skiftede han gear, og så kørte tingene ned. Så det var fuldkommen banebrydende. Men kuplen fik en så stor krumning, at de ikke rigtig kunne arbejde mere, fordi de ikke havde nok træ til stilas. Så Brunelleschi lagde en planke ud, gik ud på den i over 80 meters højde og begyndte at lægge mursten på. Og så brød han alle barriere med, hvad folk troede, man kunne, og så fortsatte byggeriet. Man endte med at være færdig i 1436, og kuplen blev kronet med en lanterne, lavet af hans ven Michelozzo. Oven på kuplen og oven på lanternen er der en bronzekugle og et kors.